Coco besøger nogle kaniner. Wow! Ej, se! Der er kaniner! Jeg tror, jeg prøver at gå ned til dem. Så er det jo vigtigt, at man sætter sig ned. Og lige så stille og roligt, lad kaninerne komme hen til en. Jeg skal lige være tryg ved, at jeg er her. Skal vi prøve at give kaninerne noget mad? Jeg kan se, der ligger noget der. Salat og en gulerod. Er der nogen her, der kunne tænke sig noget salat? Hvad med dig? Hvis en kanin er bange, så trækker kaninen sig lidt væk, ligesom den kanin derovre. Han har taget sin salat med over i hjørnet for at spise den i fred. Men de her kaniner, de er ikke bange. De kan godt lide mig. Prøv at se. Kaninerne har et hus, som de bor inde i. Så når de er trætte eller skal have noget at drikke, eller noget at spise, så går de ind i huset. Man kan faktisk se nogle af kaninerne herinde. Kan du se det her rør? Kaniner, de elsker at lege. Og derfor så har de et rør, som de kan kravle ind igennem og ud på den anden side. Det kan godt være lidt svært at få en kanin op. Så meget for at komme op og blive båret. De er ikke vant til, at der er nogen, der bærer på. Kan I have det godt, små kaniner? Far, nu vil jeg tage hjem igen. Hej!